Goddag, Morten. Goddag. Kom ind. Jo, mange tak. Jo, mange tak. Kom ind, hold varme. Jo, tak. Ja, det er jo ikke så koldt i dag. Nej, det er ikke. Vel? Det er faktisk 1. november, og trods det, så er der altså nogen, der er ved at ude. Det kan jeg ikke se her på afstand, men alt andet lige, om de skal have unger eller ej, aner det ikke. Jeg står herude for at vente. Videokamera der, og så op og ned. Det var også det, han sagde, at han skulle blive fuldt film. Goddag. Hvad så? Hvorfor står han der og kigger sådan? Hvorfor bliver vi optaget, eller hvad sker der? Fartkontrol. Det er for at lave fartkontrol på Ove. Ja. Goddag, Kaj. Vi er optaget, eller hvad sker der? Det var noget, politiet forlanger. Nå, det forlanger politiet for det, og velkommen. Tak. Goddag, Kaj, og velkommen. Jo, tak. Kom indenfor. Men så inden du nu så er jeg sammen bagefter, så er jeg sådan... Toscana Rosso. Jeg har tænkt på, at det ligger kunne måske sådan... Hvad fanden skete der? Stemmen skal... Og to kameraer. Så skal vi jo... Ja, men så vil du påstå, at du er del af min. Nu er der ikke nogen vej tilbage, Ove. Nu er vi så kommet... Lars von Trier, han beskæftiger sig nok ikke mere og tænde på kameraet. Det var fra et juletræ, som blev sendt til Italien og blev lavet op til parmaskinen, ikke? Jo, Den har sgu aldrig været i Parma, den der. i Parma, der gør det. Så derfor Og det der i Nordsjælland. Jeg har så i går aftes, der så jeg. Hvor meget er det der, jeg synes, ben var? Det er det herovre. Det var det, Det er benet. Det mørke. Det smager jo godt. Vi var nede, den her gang kørte vi udenom. Fordi, ja, det er ret vildt det der. Fordi Montecipellini ligger her, Viso ligger der, Usita ligger der, alle stederne der. De siger, det er fordi Afrika flytter sig. Men det er jo fantastisk. Men vi tager kun til den nordlige. Ja, til den vestlige. Ja, Er det Liguria? det er lige gået ind. Er det Liguria? Ja. Liguria er jo meget langt i Milano. I Milano der, og jeg glemte den der ost, og jeg var så kommet ud. Jørgen var stadigvæk inde på den anden side i forretningen. En øjeblik, så blev jeg jo stående der. Så lige pludselig kom der en ost over. Kan du huske, vi kørte hjem i Folkevognen? Ja, jeg kørte dig hjem. Ja, du sad her, og jeg fandt også. Det lyder... Det var en voldsomt godt, ikke? sindssygt. Det lyder ikke som Vi fik en stadig. Det lyder heller ikke som noget, der sådan er karakteristisk for de to herrer. Nej, slet ikke. Tak. Tak. Sandt, det er meget sådan. Der skal være en sekser. Lille, nej. Nej, du skal sgu have en sekser. Jo. Skal sgu have en sekser. Nej. Hvad er Jørgen? Men nu kan I jo smage på det her. Hvad det er. Ja. Nu er han desværre død og væk. Men hans datter, Patricia,
lidt inde i landet, inde i bjergene, der gav vi på hvad hedder det? Må jeg hjælpe mig selv? Ja, det var selvfølgelig Tag lidt mere 1,78 euro. Med at se, hvilken pris han tager. Okay. Og jeg tror, det er Skabsafgift eller sådan noget, ikke? Altså, Jo, der er du også skal noget. betale en afgift for at servere den, ikke? Jo. så du ved, hvad du siger, ikke? Nej, men det er jo rigtigt. Hvem er kaldt Knud Bøsse eller sådan lidt eller andet, der er mærkeligt lærer, Det ikke? er ikke A86. Jamen, det værste ved at blive gammel, så det var jo, alle dem, du kendte, de var døde efterhånden. Ja, det er nemlig Og rigtigt. de ville ligge på Strandvejen. Hvor fanden er det? Det nye der, det vil de lægge ud ved Helsinki. Og ved et af de store entreprenørfirmaer. De tilbyder, hvad hedder det, ikke kloakeringen, alt det der million til kloakering Og plus at det. og til kroner. Men vi har jo det der røg. Jo. Ja, det var ikke til derovre. Jamen, Kronborg ligger jo lidt, men i Hillerød, der går du, efter de har fået lavet den der slotsti rundt, ikke? Der kan du gå rundt på slotstien og se en masse. Kussi. Faste kussi. Man laver et lille bit hul der. Man laver et lille her. Ja, og så suger det der, ja. En del af traditionen, ikke? Jo, jo. Det har de set fra forældre og bedsteforældre. De er ikke blevet bedre siden sidst. Bedste fugle. Ja, og de er ikke blevet bedre siden sidst. Nå, så skal vi prøve at se, om vi kan lave det her lille julenummer. Hvor fanden du er dem der? Og igen, så gælder det, at der er lidt. Så har du igen haft gang i snittemaskinen. Efter min mening noget af det flotteste. Og man høster både. Min kone, hun siger en ting. Nu holder vi op med at gå på restaurant. Ja, jeg skal nok lukke køkkenet, bare roligt. Køder tun sammen, ikke? Det er jo godt tænkt, ikke? Tun, som jo kommer op fra den Det er nordlige. super lækkert, vil jeg sige. Vi bruger det også som bund, når vi laver fisk. Så laver vi fisk. Det var mig. Og så noget enten hvidvin eller Rådsbrød priserne der, de har jo så også lukket mig til at bruge dem. Kaj. Hvorfor har du fundet på at tage til Madeira? Hvorfor hvad, Knud? Hvorfor du har fundet på at tage til Madeira? Jo, fordi nu er det på. John Motlow, det var ham, der sagde, at Kent Nielsen, så de ikke kunne se ham bevæge sig, når der var slow motion. Det er da nok også rigtigt. John må stikpiller af helvede til. Han var meget intrigant. Rigtigt. Hvad kanter? Jeg har hørt om 3 kanter, men ingenting. Han kunne fortælle dig. Og det er jo så engelsk, så det gør ondt, ikke? Og der var... Ham har jeg aldrig mødt. Nej, det har du ikke. Bare lave maling og kemikalier, så vil de også lave sådan noget med mekanik frem og tilbage. Så laver han jo i selv, hvem det er, der har gjort det, så er det deres skyld. Det er dem, der har ansvaret. Og så vendte han så til andet skud. KPMG er sgu faktisk i opløsning i dag. Nej, de blev meget så. Ernest og Young, ikke? Men nu træber Lambæk. Kan du, hvad hedder ham svenskere? Ham fra Mækman. Væk, mand. Nå, Kai Olsen. Kai Olsen. Syd ind i inderlommen, hva'? Kai Olsen. Og jeg sad i mødelokalet, og det gik sådan set meget godt frem og tilbage. Men svært. Jamen, det går fremragende. Og når man er sammen med sådan nogle dygtige og fornuftige mennesker, som altid ud. Men jeg vil gerne sige, at Jørgen har overrasket gevaldigt med sin italienske menu. Det var så. Og hilsen til alle vores måske seere her. Hvordan går det? Det går sgu meget godt. Er du frisk? Hvis vi ser bort fra alle elendighederne, det sgu Det meget er god godt. til at gå med. Jamen, de der elendigheder, hvad er det for nogle? Det er jo meget, at vi har samme nummer. Ryg og ben og skuldre. En halvt år, så skulle han Vækkeuret. Ja, singler det stadigvæk. Nej, det er jo ikke noget til at dem, så bruger han. Godt, du gad at hente din far. Ja, for ellers var han aldrig kommet hjem. Nej, det tror jeg sgu heller ikke. Men det går jo også meget godt her. Ja, det er godt.
Men han havde sgu ikke andet sæder, så han kunne ikke få vægt for Overbakken, jamen, så de er dejligt blevet. det skal jo være seje og bløde. Men det godt kan. Det er fandme. Morbidere. Det betyder blød. Nå, specielt fordi du ikke har meget sol. Det er. Jeg har også kørt, der hedder det Thailand og sådan noget. Det Nej, jeg kunne sige, og at ikke. jeg til Thailand. Det var det, jeg skulle Morgen, så du have sig krabbe. Hvad har du der? Det var værre end bjørnstammer, men halvnøgne mennesker med tatoveringer og alt muligt. Det ligger sydøst for Vi tager på skiferie Bolzano. i marts måned. Vi Ja, det Nej. er italiensk. vi elsker italiensk mad. En lille smule sydøst for i en lille by, der hedder Crappa di Bassano. Okay. 27. Nå. Nå. Come si fatto? Det er tre ens, vi drikker. Det er whisky eller... To æggehvider. Okay, ja. 100 gram sukker. Og så Omfatter din mor, at du kører via vandløs, birkegrød og hillerød? Nej, jeg tror Han er meget ja, de her kvindeløb og sådan noget. Ja, altså damerne. Ja, jo, dem løber jeg også. Dem løber jeg Når man, også. kan man nøjes med at købe en billet til en. De tog med til Det tror jeg ikke, man kan. Træning. Ja. løbe, som man også måske... Og så opgav jeg at komme i Men de får forbindelse med små nogen. men det løb sammen. Så gik der halvt år fra. Det er jeg jo ikke løbe. Og så gik vi på værtshus bagefter og drak bajer. Og så skulle vi spise sammen. Ja, Hvordan går det? det går så fint. Det går så fint. Du har Og også jeg fået er- nye briller. Ja, det kan man godt sige. Ja, men brillerne skulle de sgu da meget pæne. Men det kan man godt sige. Ja. Men jeg vil kun sige, at det er alle siders hyggelige stund her, og jeg er så glad at kunne mødes. Os gamle fra Nordgren Martoner. Fortæller Johnny Madsen jo også, at der var engang en eller anden rigmand, han havde fået indbrud i sit hus. Maleri af Johnny Madsen. Jamen, Nå, skal du høre det, som hvad hedder det? Ja. Så sidder han sammen med Knud Møller, som er en fantastisk guitarist, og så siger han, ja, Knud, brage og vælge. Nu kan vi vælge mellem bravene.